Og det der er ikke helt dumt. Hallo alle og velkommen tilbage til en ny episode af min modded Minecraft-serie. I sidste episode, der lærte vi at flyve. Vi fik både blæsen, og vi fik flagermusen. Åh, oh, det er nu super lækkert, bare at kunne flyve rundt til alle mulige forskellige steder. Og en af de steder, vi fløj hen, det var i den der retning. Ud til, jeg har lavet et lille checkpoint derude. Ud til et nyt biome for Abyssal Craft. Og der fandt vi en lille by, og vi fandt alt muligt andet, vi skal ud og tjekke ud, hvad er her senere i dagens episode. Vi har en hel del på programmet dog, og den første ting, vi lige kan teste, har faktisk noget med det fine mob, jeg er lige nu at gøre. For vi fandt ud af, at blæsen tog skade i vand. Hvis der vi går herned, så kan vi se, at det er ikke særlig rart, <laughs> og vi tager noget skade. Vi mister, jo, vi mister faktisk liv, hvis der vi bliver dernede længe nok. Og sikkert, hvis jeg så mit armor af, vil det sikkert gå endnu hurtigere. Men, hvad sker der, hvis det er, at jeg hopper ned i lava med blæsen? Tror vi, den tager skade, eller tror vi ikke, at den tager skade? Og i så fald tager mit armor skade. Der sker absolut ingenting med mig. Sker der noget med mit armor? Det ser heller ikke sådan ud. Okay, så det er endnu en vigtig ting at vide, at hvis der er vi i blæsen, så kan vi altså godt flyve rundt ned i lava. Det spændende bliver lidt, hvad der sker, hvis der er, at det begynder at regne. Skal vi se, vi er nok nødt til at gå herned for og få væk. Og den der. Det spændende er, hvad der sker, hvis det begynder at regne, for en normal blæst tager skade. Og jeg tror næsten også, at jeg vil gøre det. Men det har heldigvis ikke rigtig regnet endnu. Åh, oh godt. Ja, og lige når der man snakker om solen. Jeg tror faktisk, det var i gang med at regne. Okay, det regnede bare ikke i det her biome. <laughs> jeg skulle lige ud over vandet, for jeg skulle ud til hagen. Uh, ja, jeg tager så altså skade her i, uh, i, regnen. Så det kan vi nu også lige få børstet. Hvad sker der også, jeg ender manden egentlig? Begynder jeg så altså random at teleport? For ham skal vi nemlig også teste, både om han kan kaste... Åh, oh, han har meget mere liv. Jeg kan se ned på livet, han har gule hjerter i forhold til normale. Hvad sker der også, jeg går ind i regnen? okay, så han tager også skade, men han begynder ikke at teleport alle mulige mærkelige steder. Og oh, vi var ikke helt... Er du sindssygt en lang tynd arm, han har? <laughs> okay, det, det er nok det mærkeligste må vi har spillet med til videre. Altså, blæsen, den har lidt en arm, som... Der var nogen, der skrev det på de en frit. Det var så, hvad det er. Uh, men indermandens arm, den er da godt nok mærkelig. Nå, vi skulle lige teste den sidste ting med ham fyren her. For hvad sker der, hvis da jeg trykker på V og bruger min specielle effekt? Skyder den så med ildkugler? Ja, den gør og skyder den der, hvor jeg sigter hen. Lad os prøver at sigte på elefanten derovre. Bum, lige i ansigtet. Okay, den sigter ikke helt der, hvor jeg skyder. Så vi sigter på flyven. Og ja, jo, den sigter sådan nogenlunde der, hvor man skyder. Hvor langt kan jeg skyde? Kan jeg skyde korn? Okay. <laughs> på lang afstand, der rammer man altså ikke lige så godt. Men der man er helt tæt på. Altså, der vil lige flyve hen til koren. Og nu regner det. Vi skal ind under træet. Og jeg så spammer så kan man altså godt ramme. Og så kan vi få noget stegt bøf. Haps. Nej, det bliver ikke engang stegt. Okay, Åh, det er også meget spændende at vide. Men jeg er lige gået tilbage til den dejlige her langt tynde man her. For hvad sker der, hvis der jeg trykker V? Kaster vi sådan en på, som jeg håber lidt på, vi kan? Okay, vi kaster ikke en på, men vi kan godt TP med ham. Vi skal dog kigge på jorden. Eller et eller andet. Vi kan ikke bare have vores uh, sigtekorn ud i luften. Og jeg kan da ikke teleporte mig der er for langt men hernede omkring, jeg vil skyde på den, kan, skal vi se om vi kan komme derhen, der er nok 30 bloks derhen, jeg vil godt komme hen, okay, lad os lige prøve at se, hvor langt vi kan komme væk, så det her, det er, jeg kan se se er nogle der er var bare så småt, det er 952, og det her er 900, så kan jeg teleporte mig 52 bloks med det her, nej, okay, så lad os lige, <laughs> det står lidt i vejen, med lad os lige prøve at se, hvor tæt vi kan komme på. Nu kan vi nok godt kigge op under radaren. Så 50 bloks, kan vi det? Nej. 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 Okay, så er det omkring 40. Det er 40 bloks lige nu. Okay, det kan vi heller ikke. Er det fordi, jeg har noget i hånden? Nej. Okay, så prøver vi at gå ned til 35 bloks. Det kan den heller ikke. What? Øhm. Um. <laughs> okay, hvor tæt skal vi lige på? Jeg stod der længere væk før, jeg gjorde ikke det? Stod jeg ikke helt her eller et eller andet sted? Næh, det kan godt være, at jeg stod tættere på. Okay, lad os prøve 32, så er det kun 20 bloks. Ja, okay, det kan man altså godt. Nå, okay, man kan håbe, at det kom så vidt omkring med indermanden som jeg lige havde håbet på. Men det gør heller ikke så meget, for så længe vi kan flyve, så går det nok. Det er dog lidt mere behageligt at flyve med den fine lille flagermus her, når det er det i nat. For så mange af jer skrev, så får vi altså night vision, når der vi flyver rundt her om natten. Jeg skulle lige flyve herhen igen og tjekke, om de despawnede de mobs, vi, så sidst, der havde sindssygt meget liv. Og det ser altså desværre ud, som om de er despawnede. Der var nogen der skrev, at jeg skulle prøve at nakke en af dem. Øj, øh, der er en blok mere over. Jeg skulle prøve at nakke en af dem, og så se, hvad der vil ske. Øh, hvis det var, at jeg morfede mig ind til dem, om jeg ville få 300 liv, og jeg også bare kunne gå rundt og næsten at være dødelig. Ja, øh, det er faktisk egentlig et meget godt bud, og jeg er lidt ked af, at jeg ikke fik gjort det hindsight, og selvom jeg tror ikke rigtig jeg kunne nakke den. Selvfølgelig, hvis jeg gik langt, langt tilbage med buen, måske. Mm, tror jeg, det vil være mit bedste bud. Se, er de der sure på mig? Der er de. Okay, slangen. Ham nakker vi altså lige. Okay. Og så de andre her kan vi lige tage med svære. Og så kan vi lige prøve at se, hvad der er. Åh, oh, godt løven er efter mig. Åh, oh godt er jeg på hende. Øh, uh, okay. Jeg mistede heldigvis ikke så meget liv. Hvor er den hen? Nej, zombien rider på den. <laughs> den flyvende løve dernede. Skorpion løve. Okay. Sådan der. Dø med dig. Jeg prøver at savne dit morph -oft. Der er nogen, der skriver, at jeg kunne flyve med den her. Jeg tvivler altså på det. For med alle de andre mobs, der kunne flyve, har det ikke virket på tværs af modpacks. Det her morph mod. Åh, oh, creeper. Åh, oh, creeper. Åh, oh, sure. Okay, ja, jeg døde ikke, og blokken døde ikke. Perfekt. Lad os prøve at teste. Vi skal være hurtige til at komme væk fra flammusen. Den har ikke så meget liv. Uh, der kan være slange til. Eller en komodovaran eller et eller andet. Det var bare en Okay. Prøv at uh, nakke dig. Sådan der. Uh. Umiddelbart var det lidt en fuser <laughs> der kom ikke rigtig noget ud af den overhovedet Øh, uh, skuffende Men inden vi lige hopper videre for det her morph mod Så lad os lige prøve at teste den Flyvende løve der, som jeg ikke husker hvad hedder Skal vi lige prøve at se navnet på den denne gang Manticore Okay, det skal vi prøve at se om vi kan huske på uh, Lad os prøve at morfe os ind til den Se hvad der sker, vi har mere liv Mister Night Vision og jeg kan ikke flyve med den. Mm -hmm. Så det er altså ret sikkert at sige, at alle de mobs, der ikke er med i, øhm, i modpacken her. Eller med i øh, Vanilla, hedder det. Der, øh, der får vi altså ikke rigtig nogen effekt ud af det her. Der er også nogen, der sker, skal bruge golemmen, så jeg kan samle blocks op. Jeg ved godt at det at den store golem. Men, der sker altså heller noget, hvis jeg trykker V med den her. Okay, så de virker nok ikke. Øh, de ekstra dyr her virker nok ikke særlig godt. Med mindre, at de bare har rigtig meget liv, og jeg kan bruge dem til at kæmpe med. Så er de nok ret gode. Den sidste lille ting, jeg gerne lige vil teste, inden vi som sådan kan komme i gang med noget andet vigtigt, det er det svær, vi fik sidste gang. Så hvis nok skulle køre på en eller anden form for power, ikke durability, skrev I. Men der var også nogle af jer, der skrev, at hvis det var en mand, øh, tog det, og så shiftede og højreklikket samtidig. Så kunne man tp. Jeg skifter og højreklikker. Der sker absolut ingenting med det her svær. Så jeg ved ikke, om det skal have mere energi, eller, men I mistede den energi, der gjorde det her. Nå, nah, det ser ikke rigtig sådan ud. Der også fuld durability. Okay. Jeg er ikke helt sikker på, hvor det skulle TP mig hen heller, men der var nogen, der skrev, at det ville virke på den her måde. Skal vi se, virker det, hvis jeg er bare normalt normal mig? Nej, nah, virker det, hvis jeg kan noget den anden hånd? Nej, nah, det virkede ikke helt optimalt. Men med alt det testet, kan vi nu endelig begynde episoden. Og i dag skal vi lege lidt med Soul Shard Model. Som jo er det her fine mod, hvor det er, at vi gerne skulle kunne lave nogle spawners, der kan spawne rigtig, rigtig hurtigt. Og jeg har undersøgt lidt på, hvordan det er, det fungerer. Og øh, det viser sig, at vi skal bruge en god del quartz og en god del obsidian. Og jeg ved, kan vi... Skal se om vi kan vane det her. Det går jeg ikke. Okay, ud fra vi kan. Det kan vi godt, åbenbart. Kan vi også vane mine quartz? Nej, okay, det kan vi ikke. Vi kunne vane mine obsidian, så vi fik Okay, hjerner meget obsidian yder det der. Det er ret lækkert, for vi skal bruge oh, lidt obsidian når der vi skal lave netop på lige hjemmet. For øh, udover at vi bare skal bruge øh, quartz og øh, obsidian, så skal vi og diamonds så skal vi også bruge lidt glowstone. Så øh, vi skal lige en tur ind i netter, inden der vi som sådan kan starte med det her. Jeg er lidt i tvivl om, hvor der er, jeg skal placere den her netterportal, for vi kan godt gøre plads til den her i basen. Jeg er bare bange for, at slangen går igennem, og øh, så ender det sikkert med, den dør, og det, ja, det er dumt. Også hvis der, der kommer et eller andet ud igennem netterportalen. Jeg kan ikke huske, om vi har nogle mods med, som øh, voldsomt kommer til at påvirke netter. Det tror jeg næsten ikke at vi har, altså, men øh, for sikkerheds skyld, så laver jeg lige talen hernede, og vi laver lige en 3x3, for det ser pænt ud. Sådan der, og vi har også masser af obsidian. Lad os smutte ind igennem netter, se hvordan det ser ud, det er første gang jeg har været i netter, så måske er der lige et lille lagspike, der skal løbe over. No. Det eneste mod, der skulle påvirke netter, det er vist Tinkers, og det gør bare, at der er nogle øh, års, som en over. Ja, yeah. og øh, hvad den anden hedder? Ardeid. Men mm -hmm. netter herinde, lad os lige hurtigt skifte os ind til en blaze. Det her, det kommer til at være det er nemmeste. Jeg skal vi tage lige screenshot af netterne, Men det kommer til at være det nemmeste, jeg nogensinde. Og vi kan sætte en, øh... vi kan også gøre sådan her. Jo. Det er meget smartere. Så laver vi et waypoint. Og så siger vi new. Og så siger vi portal. Så kan vi altid vende tilbage. Bum Er der så et fint waypoint? Ja da, er. super. Men nej, det bliver det nemmeste, jeg har nogensinde har flået igennem netter her. For selv hvis der er røget ned i lavet, <laughs> så mister vi jo ikke rigtig noget skade. Øh... problemet er bare, at der stadig er det her i ansigtet på mig. Og der er kvartskyllinger. Nå, ja, de spawner selvfølgelig også en. Ja. <laughs> Jeg skal altså virkelig i gang med det kyllinger, mod her på et eller andet tidspunkt. De er så mega cute. Okay, kan vi lige rolig nu? gas 1 og 2. Men det er det forud. Nå, det er, der er også dæmongrise, ligesom der er dæmonfår. Jeg tror, det er den, der larmede. Fordi en garst plejer ikke at gå så meget amok, vel? Og der er også de her flyvende løver. Eller hvad var det, de hed? <laughs> Jeg lærte det lige før. Løve, skorpion, dragen Øh, uh, eller sådan noget, er det ikke det, den hedder? Jo, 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 præcis Okay, jeg er bedst til at huske ting Nå, men jeg har været skaffet bare en lille smule Jeg skal ikke bruge så meget, jeg har bare 14 stykker Jeg skal nok kun bruge et stykke, faktisk uh, tror Jeg tror, jeg tror godt, man kan genbruge det i hvert fald Men jeg vil gerne lige uh, have med Hvis det var, at vi kunne igennem på tagen, når der kommer til at ske mærkelige ting Og så er vi dør Så vil jeg gerne lige... Nej, okay, vi kommer tilbage ind i Super Okay, men nu skal vi egentlig bare bygge sådan et lille... Uh, Hmm, jeg ved ikke, om vi skal kalde det et lille alder måske, hvor det er, at vi kan foretage noget magi med de her soul shards. For hvis der er, har jeg, altså, jeg har faktisk sådan en anden ting i min inventory, jeg kan faktisk gerne de gøre det. Jeg gør også det her nede i grotten, for jeg ved ikke, om der kommer til at være nogle sideeffekter ved det her. Og hvis der spawner et eller andet ondt uh, soul shard mod, uh, mob ting, og så jeg, og dræber mig, så er det meget fint at have den her nede i grotten. Så lad os lige hurtigt mine et 3x3 felt her. Og så kan jeg lige vise jer, hvordan man skal sætte de her blocks. For vi skal nemlig lave et bestemt mønster. Vi skal have noget obsidian her i siderne. Nu håber jeg, at det er sådan, at det virker. Og så skal vi have noget kort her. Og en glowstone blok i midten. Og så går man ellers bare hen til det og klikker med en diamond. Bum. Det går i stykker, og så får vi Unbound Social. <hums> okay, så vi mister det rent faktisk hver gang, så man kan ikke genbruge det, så det er fint, at vi lige tog det lidt ekstra med. For jeg tænker lige at lave et par stykker af dem her. Fordi så skrev, det er, at man, øh, man kan gå og samle ind til de her Soul ved både at dræbe et mob, og der får man ekstra, hvis der man har... Øh, Åh, hvad var det den enchant, Jeg havde jo købt svær, der hedder det på Soulbound, måske. Okay, måske, eller Soul Stealer hed det måske. Jeg kan ikke huske men der er en enchantment, der følger med, hvor det er, at hvis er, at man øh, dræber et mod, eller et mob med, øh, med den enchantment på, så er der større chance, eller så får man flere til, øh, til det her øh, soul det i dog også skrev og det er rigtig, rigtig fedt, for det vidste jeg ikke i forvejen. Det er, at man kan slå dem sammen. Så hvis det er, at jeg får en øh, soul shard op i level 5 eller tier 5, som ligesom er det maksimale. Der skal man op og have 1024 af en øh, slags væsen. Så kan man slå det sammen med en tier 1 af noget andet. Så hvis det er, at øh, jeg nu gerne vil have en endermansporner, så behøver jeg faktisk kun at nakke færre endermænd. <laughs> end øh, at få den helt op i tier 5, og så kan jeg stå den sammen med en tier 5 zombie spawner. Så hvis det er, jeg går hen til en spawner her, ikke? og højre klikker på den, så sker der intet. Højre shift klikker, så sker intet. Okay, det skal jo så også vel virke, at hvis det var, man gik hen og klikkede på spawner, ville man få noget af det. Ah, uh, det kan godt være, at vi skal binde den til en zombie først, måske, inden der vi kan gå hen og gøre det. Åh, uh, lad os lige tjekke. Det er heldigvis nat, og det bør ikke være det sværeste i hele verden at finde en zombie, der er egentlig der. Så lad os at en den. Haps og haps. Og en gang til. Og så kan jeg se, så skifter den farve. Og nu har vi et kill. Og vi skal op og have 1024. For det er, det bliver til en tier 5. Men nu kan vi lige prøve at gå ned og højreklikke på den spawner. Og se om der sker noget. Oh god. Jeg fik ikke rigtig det med, at der skete noget. Men der skete rent faktisk noget. Jeg glemte lige at optage. Men øh, det der skete, da jeg højreklikket på den. Det var, at jeg ikke bare fik 50 kills. Jeg fik 200 kills til, den, øh, til min soulchart her. Dog gik spawneren også i stykker. I kan se, den er, ikke mere. Øh, den er her ikke mere. Den var her nede til at starte med. Jeg kan lige prøve så, at se, om jeg kan finde en til. Um, og så kan vi lige gøre det igen. Dog skal vi lige huske på, at det er lidt lige meget om spawneren går i stykker. Fordi spawneren, den er selvfølgelig okay. Vi vil godt kunne bruge den, hvis det var, vi satte den ind i mørk rum. Ville vi godt kunne bruge den til en lille farm. Men lige så snart vi får den her op i tier 5, så spawner den altså meget hurtigere, end en helt normal spawner gør. Og vi kan kontrollere den med redstone og ting og sager. Så det kommer til at være meget bedre Plus at der er jo ret mange af de her dungeons rundt omkring i verden Der er faktisk uendeligt, hvis vi bare tager langt nok væk fra spawn Så øhm, Altså, det er ikke det sværeste i hele verden At finde en anden dungeon og øh, samle nogle normale spawn op Hvis det er, vi har lyst til det Men vi fandt lige en zombie spawner mere Og nu er vi op til 400 Så det er egentlig bare lige at fortsætte med det her Det var en skældelsespawner, den kan vi ikke bruge Det er egentlig bare en spawner, tror jeg heller ikke vi kan bruge vel? Nej, okay Og en spawner, det kan vi vel heller ikke Nej, det skal være samme type mob. Okay. Men det er egentlig bare at gå rundt lige at finde alle de zombiespawners, der er her. Og så lige se, om vi kan få den op til en tier 5. Der var en mere der. Okay, jeg kan se, den for ret meget af gange op på 600 allerede nu, ikke? <laughs> Dog skal vi et stykke op for lige at uh, komme op på de 1024. Uh, Men uh, det kommer altså til at gå ret hurtigt med sådan en dungeon som det her. Der kan vi nok godt få et par stykker helt op i tier 5. Åh, oh, vi er tæt på nu. Jeg mangler kun lige 24. Jeg ved ikke rigtig, om det er værd at nakke en spawner til for at få det. Og selvfølgelig skulle vi kun gå og dræbe 23 zombier, endnu mindre, hvis det var, at jeg rent faktisk sad internment på. Men nu gør vi det altså bare alligevel, for jeg er kun på lære 3 lige nu. Og der er stadig, altså, jeg har ikke engang gået en tredjedel af den her dungeon igennem. Øhm, fordi de nederste lag er meget større, der er mange flere spawners. Så, <laughs> altså, det er næsten lidt OP. Det er ret voldsomt det her, hvad der vi kan få ud af det. Så nu har vi en tier 5 som spawner. Så da vi slår den her sammen med en, uh, et soul cage, når der vi lige finder ud af, hvad det er, eller når der vi lige får lavet det. Uh, der skal vi bruge nogle corrupted ingots, som vi skal skaffe en hel masse forskellige fra. Noget soul sand, vi skal tilbage netter efter. Og så skal vi skaffe, uh, skaffe noget redstone og lapis. Det er nok heller ikke den sværeste opgave nogensinde. Uh, men så kan vi uh, slå dem sammen og så vil vi nu kunne lave en ret kraftig zombie spawner. Det har vi dog ikke rigtig lyst til. For en ret kraftig zombie kan vi jo ikke rigtig få mere end XP og Rotten Flesh ud af. Uh, til gengæld vil vi gerne have en kraftig Wither Skeleton spawner eksempelvis. Så uh, vi kommer helt klart til at bruge den der metode med at prøve at se om vi kan slå dem sammen. Så lad os lige lave nogle flere af dem her, og så lad os lige prøve at se hvordan det er det virker. Så jeg skal også lige bruge noget glowstone. Haps laver vi en til. Og oh, jeg går ud fra, at jeg godt kan have flere af dem i mit inventory af gangen, uden at der kommer til at ske et andet fjollet. Bup, ja, yep, yep, det ser sådan ud. Okay, ellers skal vi lige lægge dem ind i de her øh, back of holding, hvis det er, at de kommer til at påvirke hinanden, når der går over. Og nærker ting. Ups, der skulle det ikke være. <laughs> jeg har ikke nogen hurtig pickaxe lige nu, så jeg må det lige mine den. Men bup, nu har jeg altså fire forskellige af dem. Og et par stykker af dem kommer vi nok bare til at bruge til at gå og få dem op i tier 5 ved at tage zombiespawnerne, og vi kan også godt tage og så osv. osv. Og, og spiderspawnerne har vi nok heller ikke rigtig brug for. Og så kan vi bruge eksempelvis den her. Nu lægger vi lige alle de andre tre ind i uh, den her bag her. Og vi kan også lige lægge tier 5 herind. Så husk på, at vi har lagt den derind. Men så bør jeg nu kunne gå ind med den her. Og oh, så nok et par Wither Skeletons. Vi kan lige se, om et er nok. Det tvivler jeg næsten på jeg kan også lige tage en andet med dig ind, så vi rent faktisk kan teste det. og så tager jeg også de solstene sværd med dig ind. Men så kan vi lige prøve at nakke en. Og hvis det ikke er nok, så skal vi se, hvor mange der vi kan nakke, før der vi kan combine de to. Yeah, buddy. Så jeg har taget sværet med. Med solstiler 5 hedder det altså. Og jeg har en anled med, så der vi kan prøve at se, om vi kan slå dem sammen. Lad os lige prøve at finde et uh, Wither Skeleton. Og så skal vi lige prøve at nakke det. Og så skal vi lige finde et Fortress først. Jeg kunne selvfølgelig også gøre det med en Enderman eller sådan noget. Det er også ret nice at få mega mange enderpearls. Den spawner skal vi nok også have på et tidspunkt. Og ildheste. <laughs> Voldsom dyr. <laughs> og okay, ja, gasspawner spawner vil også være ret godt. Så vil vi bare kunne få en masse gas til os og alt muligt. Plus at vi lige skal se om vi kan få hans morph på et tidspunkt. Men jeg tror ikke rigtig lige nakke noget andet end Wither Skeleton lige nu. For jeg er bange for at det kommer til at gå ind til Soul Sharded. Og jeg tænker lige Wither Skeletons. Det er en meget god tester Lige at, øh, at få prøvet af til at starte med Åh, oh, der er en skorpion Har den også unger den der? Mm, nej, det ser ikke det så ned Og nu er der en zombie med over på den Der var nogen af, der skrev At den skorpion jeg fandt sidste gang Jeg troede det var sådan en den havde på ryggen Og den var blevet inficeret og alt muligt Det var åbenbart små baby skorpioner Som sad på den Og hvis det var at man nærkede skorpionen Og højreklikkede på baby skorpionerne Så ville man tame dem Og så kunne man få dem som kæledyr. Hvis det var at man gerne vil have en baby skorpion som kældyr, hvilket det vil vi da 100% gerne. <laughs> vi bliver sådan en meget mærkeligt ensom menneske, der har slanger og baby skorpioner som kældyr. Men øh, sådan må det jo være. Og oh, endelig, jeg synes jeg også lige har flået rundt i et godt stykke tid, og skulle lige til at sige, er der overhovedet nogen netter Men der var et lige her. Åh, oh, ikke 100% loaded endnu, men lad os se om vi lige kan finde er det endnu demo dæmon for, der larmer sådan der? Og der er også en normal karsten dernede. Men lad os lige se, om vi kan finde et Ritter Skeleton. Og oh, nærke det. Der er to skorpioner. Og den ene børn. Den ene har unger. Se, det der egentlig ligner altså sådan nogle madikker. Men det er jo bare små baby skorpioner. Kan vi lige prøve at komme tilbage og nakke den lige om lidt, hvis den stadig er her? Ellers så kan vi finde en i overhovedet på et tidspunkt. Oh god, der er endnu en af de der får. Men er der sindssygt, var der mange af de her machine upgrades i de her kister herinde? Jeg ved ikke hvad det er for nogle maskiner i Ender I.O. jeg skal bruge. Jeg tog mest det mod med for at have nogle flere kabler. Men det kan også godt være, at de her maskiner er noget, jeg skal kigge på. Fordi nu har jeg også en masse upgrades til dem. <laughs> så hvis der er, at upgrades, uh, upgradesene er voldsomt OP, og maskinerne også fungerer nogenlunde. Ja, men, uh, så kan det da godt være. Det er noget, vi skal lege med. Oh god. Der er en Okay, prøv Når du står lige der, så kan man ikke lade være med at nakke, det er jeg så ikke rigtig lige. For jeg vil lige have uh, væk. Men det må åbenbart være, være, dem, der spawner, og ikke uh, de her få her. Jeg ved bare ikke, hvorfor... Det er da mærkeligt, at den gasper spawner steder, hvor der er den Suffigator. Men når man det gør de andre mobs også. Det fjollet. Ej, hvor er det, synes, det værste sted at være i den her verden, altså. De spawner bare åbenbart hele tiden inde i en eller anden mærkelig væg. Der er dog en her, der ikke er ikke inde i nogen væg, så lad os lige prøve at nakke ham. Og så lad os tage dens uh, morph, og så kan vi lige prøve at tjekke det ud at her senere i så øh, dø. Og oh, mange tak. Og lad os lige tage den øh, lille tårer, der ligger på jorden. Det ser ikke rigtig ud som om, at der spawner nogle Wither Skeletons. Jeg har altså flået rundt her et godt stykke tid, og jeg kan ikke finde nogen ved det fortus her. Jeg ved dog, at i en tidligere version, at hvis det var, man stillede en øh, Skeleton Spawner ind i netter, så spawnede den Wither Skeletons. Så det kan godt være, at det er den måde, der at vi skal gøre det på, at vi først bare skal lave en øh, Skeleton Spawner. Og så kan vi øh, prøve at stille den anden, og så kan vi se, hvad der sker. Også. For, øh, fordi. Jeg skal alligevel bruge en skiddedrenssporner på et tidspunkt, tænker jeg. Hvis der er, at jeg skal have bones. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge alle de bones til, men. <laughs> hvis der er, at man skulle have noget bone og sådan noget, så er det nok ikke... Det, ved jeg ikke. det er ikke det dummeste at have en skiddedrenssporner, tror jeg. Og på vej tilbage fandt jeg dog lige en af de her skorpioner. Åh, oh, der er faktisk to at vælge imellem. Der har børn. Lad os prøve at slå på den her, og se. Um, de bliver ikke alle sammen sure, vel? Nope, bare en af dem Okay, ned med ham der uh, Jeg er droppede ikke nogen børn <laughs> Okay, hvor er lige med den her over i stedet for Okay, der vi go Der er en masse skorpion Så lad os prøve at gå hen og højreklikke på en af dem De er lynende hurtige da Okay, skorpion baby Okay, jeg nåede <laughs> at gøre det Og den har heldigvis masser af liv, så lige meget om den brænder Okay Jeg har dog ikke forberedt mig på noget af godt navn Øhm um, um, Okay, lad os bare, kan vi godt øh, navngive noget andet på et tidspunkt? Hvis der er, jeg lige pr prøver vi lige at navngive den et eller andet, ikke? Og så hvis jeg højreklikker på den igen, så samler jeg den op. Ej, er den på min ryg? Eller er den der? Nå, okay, man kan samle den op ligesom med slangen, og så kan man sætte den ned igen sikkert. Ja, okay. Men hvis der er, jeg øh, gerne vil navngive noget andet, hvordan gør jeg så det her nu? Oh god, du kommer ikke til at hedde det der for evigt, vel? Okay. Oh god. Okay. øhm, um, det er måske en lille smule uheldigt også, fordi den meget gerne vil dø. Det er meget gerne ned i lava hele tiden. Okay, jeg håber lidt på, at vi kan navngive den noget andet på et tidspunkt. Nu tager vi den med tilbage. Og hvis vi ikke kan navngive den noget andet, end det den hedder nu, så må vi gå ud og finde en ny. Og så navngiver vi den. Så skriv det bedste skorpionen navnet i kommentarerne. Så skal vi nok tage det næste gang. Nej, øhm, um, den døde. Okay, super. Så det er lidt meget om vi kunne navngive noget andet, fordi den overleder det ved lekturen igen på talen. Jeg skulle nok have brugt den der pet amulet der. Øh, ups. Men så ved vi det til næste gang, ikke? <laughs> det er jo også vigtigt. Lad os lige håbe på, at det er nat, så vi kan gå ud og se, om vi kan dræbe bare et enkelt skelet. Og se, om vi kan få det til at virke med at merge. Okay, det er overhovedet ikke nat. Nå, okay, men så prøver jeg lige at tage ned i grotterne og se, om jeg kan finde et enkelt skelet for jeg kan ikke starte med at putte dem her på en spawner. Det var det, vi testede før jo. Så var vi har på dem her. Sker der ikke noget? Vi skal først lige sætte den til et eller andet. Ja, vi kan spider. For der kan vi ikke bruge det til særlig meget. Men hvis vi til gengæld fjerner nogle tortis Og lader en spawner, Og jeg så lige nakker der. Og en gang til. Sådan der. Så skulle vi meget gerne få et skelet ud af det. Øh, lige nu er den kun tier 0 Så lad os lige prøve at se om vi godt kan merge en tier 0 sammen med en tier 5 Eller om vi skal bruge en tier 1 før vi kan merge den sammen med en tier 5 Det bliver lidt spændende at se Nu prøver vi at sætte den ned Og så prøver vi Og oh, det kan vi godt Okay, så hvis der man sætter skeletonet først Så kan vi godt merge det sammen med en zombie Tier 5 at få en skeleton tier 5 ud af det. Det koster mig 30 levels, og jeg har ikke rigtig nogen god måde for XP på lige nu. Så det kan jeg nok ikke rigtig betale for os at gøre lige nu, inden der, vi har en XP farm op at køre. Men øh, det her vil være ret cool, hvis der er vi... Altså, vi behøver kun nok et enkelt Wither Skeleton, eller et enk en, enkelt Enderman, eller... Og oh, hvad vil man ellers gerne sådan spawner op og køre med? Mm -hmm. en ko måske, så man kunne få noget mad. Jeg ved ikke helt, hvad det var, vi gerne vil have den op at køre med, men alle mulige forskellige ting og sager, som vi kan gå og farme rimelig nemt. Det er altså ikke helt dumt. Dog kommer jeg til, bare med skelettet her, fordi jeg ikke har 30 levels, så kommer jeg bare til at gå rundt og fjerne skeletonspawners på den her måde. Og så kan vi lige prøve at se, om vi kan smide den sammen med en uh, Soul Cage her senere, så der, at vi kan få en spawner. Og se, om den spawner Wither Skeletons i netter. Og oh, sådan der Så er det Soul soul simpelthen oppe i tier 5 også så nu har vi to forskellige Vi har et skeleton og vi har en zombie Zombien kommer jeg nok ikke til at bruge Den smækker jeg nok sammen med noget andet Men skelettet her Det kan vi lige prøve at få lavet det her soul cage ud af Så jeg skaffer mig lige noget redstone og lapis Jeg ved ikke om jeg har det oppe i basen Jeg kan lige løbe op og tjekke Men ellers så løber jeg lige hurtigt ned Lige og miner det og så kan jeg lige prøve at se om jeg kan få lavet de ting som jeg skal bruge her så kan vi prøve at se, hvad der sker, hvis der er, at vi slår dem sammen. Okay, så jeg har været nede og mine, og det tog faktisk lige et lidt længere stykke tid, end jeg lige havde regnet med. For det lapis der, det er altså ikke noget, man bare lige finder. Til gengæld fik jeg en hel masse andre ting, så jeg har gået og mine lidt forskelligt. Ikke super meget af det, men bare sådan lidt af, hvad jeg lige kom forbi. Jeg har dog fået skaffet, hvad jeg skal bruge for at lave sådan et øh, fint lille Cage her. Så lad os bare tage det ud og så skal vi se. Jeg kan ikke huske, om man skal... Nej, man skal ikke slå dem sammen. Så man skal nok sætte det her soul Cage ned. Øh, skal da også gøre sådan der. Nå, så kan man... Øh, hvis man kommer til at dræbe noget forkert, så kan man starte forfra. Okay, det har vi altså ikke lige lyst til lige nu. Men lad os lige tage det her med ind i netter. Man skal også bruge redstone for at aktivere det, så jeg har lavet en lever. Og jeg har en lille smule redstone med. Og så må vi se, hvad der sker, hvis der vi sætter det op. Ja... åh det ved jeg ikke. Jeg tvivler lidt på, at det kommer til at vække. Jeg tror faktisk, den kommer til at spawne skeletter. Men så må vi prøve den anden løsning på et tidspunkt, som bliver at få en portal gun, og så prøve at hive en skeleton spawner herind. En normal skeleton spawner, så jeg håber på, at det virker. Uh, nu, vi spawner bare lige på stykker. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om man kan mine den her igen. Uh, <laughs> altså, det kan godt være, at vi lige spiller lidt her, hvis der vi ikke kan mine den igen. Men lad os bare lige prøve at teste. Så vi sætter den ned, og... Sneak. Okay, der var ikke nogen detaljer. Så sætter vi den ned, så prøver vi at putte den, putte den her ind i. Haps, så kan vi se, at den lyser og alt muligt fancy. Og... Det der er ikke helt dumt. <laughs> okay, så den spawner altså wither-skeletons. Okay, nu slukker vi der lige her. Upp. Vi har ikke brug for flere end højst nødvendigt. Men det er altså ret effektivt. Så der kommer en del skeletter ud godt nok men øh, allerflest wither-skeletons som vi så kan gå og nakke, og nu har jeg ikke noget looting lige nu, eller hvis der man kan få sådan en, øh, øh, vi kan, hvad hedder det, tænker os, der kan vi jo få sådan en svær, som øh, kan loot hoveder, mere normalt, tror jeg. Så kan vi komme her og så kan vi lave et eller andet setup, og så kan jeg gå og nakke dem, og ellers så kan vi se, om vi kan få et eller andet, hvor der vi kan nakke den automatisk. Det tror jeg ikke, vi har i det her mod. Der er vist noget i et andet mod, der hedder Autonomous Activator, eller sådan noget. Øh, det ser ikke ud til, vi har det her. Så, øhm, så jeg ved ikke lige, om vi har nogen automatisk måde, vi kan få Wither sådan scores på. Men ellers så ville vi bare kunne spore en masse af dem her. Og lade dem droppe ned, sådan så de falder ret langt. Og jeg fik allerede et hovedet af den første. Og får vi det alle sammen så? Eller var det bare mig, der var enormt heldig? Lad os prøve at se her. Ja. Okay, det var bare mig, der var enormt heldig. <laughs> okay, men det tager vi derimod. Men nej, så kan vi lave et land, hvor der de falder ned. Og øh, tager en masse fall damage eller hvad der ellers lige er gode løsninger. Det kan være, der er nogle spikes eller sådan noget, der kan sørge for, at tingene dropper. Det må vi lige undersøge, men i hvert fald, så kan vi nu spawne Wither Skeletons, og vi kan faktisk spawne Wither, for jeg har to skud tilbage. Og det betyder, at vi kan få fat i en polygon. Haha, og så kan vi begynde at lege med ting og sager. Skal vi lige prøve at se, hvad der sker, hvis der vi miner den her, om vi ødelægger det hele, eller om det hele nok skal gå. Det hele skal nok gå, okay. Så vi får både Soul Cajun og øh, soul tilbage, ja, den er fuldkommen ligesom før. Så det er ret lækkert. Så hvis man kommer til at sætte et forkert soul -shart ind, kan man lige bytte ud. Og hvad skal der? Kan jeg godt bytte ud, mens der den er herinde? Hvis de prøver at se her. Hvis der er, vi sætter skelet ind, så spawner der nogle skeletter. Haps. Og hvis vi så ikke vil have, det skal være skeletter mere, og vi sætter en zombie ind. Okay, det kan vi ikke. Så vi skal altså mine den først. Og så tage imod den begge to. Og så sætte den ned. Og så køre en zombie, hvis det er det, det er, vi gerne vil. Åh, jeg sporterer en zombie-pig, nej, det gør ikke. De. Jeg sporterer bare normale zombier. Jeg ved godt, det er noget helt andet, men prøv lige at se her, hvad jeg fandt på min lille tur rundt i verden. Det er dejligt, at vi fik de her Soul Cages til at virke, for vi kommer helt sikkert til at bruge dem på et tidspunkt og lave en masse forskellige farm ud af dem. Og jeg tænker lidt at slå det sammen med en god idé, som en af jer kom med sidste gang. For der var en af jer, der skrev, at jeg skulle bygge en militær base, og det er slet ikke en dum idé, for så vil jeg kunne bruge den til at have en masse forskellige våben, og ligesom lave nogle skydebaner, og teste, og sådan lidt forskellige. Plus, jeg vil kunne bruge den som sådan en hemmelig øh, militær farmområde, hvor de ligesom kører nogle eksperimenter på de forskellige monstre, der er i verden, og så udvinder de pile og bones for skeletter, og de udvinder råden kød for zombie, og alle mulige forskellige. Så vi bare har en masse forskellige soul cages, der kører med øh, forskellige dyr, og øh, så kommer militæret også altså til at farme dem. Så det skal vi også have bygget på et eller andet tidspunkt. Jeg ved dog ikke, hvilket biome, der er særlig godt til det, så jeg kunne godt lige bruge jeres hjælp, hvis I kender et biome, I tror, der vil være fornuftigt til det. Jamen, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne, og så må jeg flyve lidt rundt og se, om jeg kan finde det. Vi skal også have et biome til Zoom på et tidspunkt, den skal jeg også komme i gang med. Ja, så vi kan bygge en masse små Og Det er de fine lille pandaer ja. og de andre dyr, der er her rundt omkring i verden. Inden vi lige stopper dagens episode, jeg ved godt, at vi ikke lige fik testet alt det, vi gerne ville, for jeg skulle også lige have været derude og tjekke og sådan noget, men det må vi lige gøre næste gang. For øhm, jeg ja, kunne godt lige tænke mig lige at prøve de forskellige mors, vi har fået skaffet. Og den første var jo Lars Carsten her. Okay, der er ikke særlig meget liv med Karsten, som vi fandt inde i netter. Hvad sker der, hvis vi skyder med ham? Okay, det kunne vi godt have regnet ud. <laughs> så det er så super. Han kan skyde med Fireballs, og den er nogenlunde, hvor den sigter, og Nu prøver vi at se på det græsker der. Uh... Det virker so Nej, okay, jeg skulle at sige, det virker som om den er mere præcis end blæsen. Det er den heller ikke. Den er også meget tilfældig med, hvor der Nej, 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 okay. der dræbte jeg lige en eller anden lille vaskebjørn, eller hvad det er. Og jeg kan ikke komme ned på jorden. <laughs> det, det er bare sådan, at man går. Og der er heldigvis en til her. Ja, ja. Yeah. Nå, så er det ikke så slemt. Men det var den ene, og den anden vi lige fik, det var Wither Skeletonet, som er... Ikke der. Jo, er det her? Nej, det var en slange. Og... Samlede det ikke op lige før? Skelet måske? Nå, det er en skelet type. Okay, så kan du noget specielt? um noget bardic. Der sker ikke rigtig noget, hvis det er, at jeg bare trykker B. Okay, måske den også skal svømme i lava, tænker jeg lidt. Øh, uh, lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis jeg slår på noget. Nej, ah, okay. Jeg tænkte lidt, at den måske kunne give en Ritter-effekt, men det ser heller ikke ud til, at den gør det. Oh well. Jeg føler lidt, at vi er nået til et punkt, hvor at vi godt kan tillade os at runde den her episode af. Vi har heldigvis masser at se til næste gang, om det bliver at kæmpe mod en Ritter og skaffe en Polygon. Det tvivler jeg lidt på, for jeg tror ikke, at jeg har nok gear. Det kan godt være, at jeg lige skal i gang med noget tænker, så lige får skaffet mig lidt... Uh lidt ting og sager der, sådan, så jeg bare kan slå lidt over Eller Abyssal Craft eller nogle af de mods, som kan give mig noget lidt mere OP armor Og lidt mere OP tools, inden det ligesom sådan begynder at kæmpe mod Wither Eller også er der sikkert nogle blocks, der kan tillade mig at gøre det under kontrolleret forhold Det ville heller ikke være dumt, hvis jeg kunne sætte nogle blocks, som ikke kan springe i luften Så ville det måske også være ret nemt Det må vi se på, hvad det er vi finder på næste gang Vi skal også ud og som sagt scoute et sted til vores øh, militærbase Og også et sted til... Eller suge på et tidspunkt, skal vi også i gang med. Jeg skal også have min, sådan, mit egen bare sådan, base, hvor jeg placerer mine ting. For jeg har virkelig ikke styr på alle de ting og sager, jeg går og samler i verden i pt. Og så skal vi ud til det biome, som jeg lavede at tjekke ud sidste gang. Med øhm, Abyssalcraft biome derude. Ja, yeah. Darklands tror jeg snart bliver. Nå. Du skal dog have mange tak for at sidde med på den her video. Hvis du har nogle gode idéer til, hvad jeg skal lave i den her serie, eller andet, du bare gerne vil fortælle mig, jamen så er det nede i kommentarerne, at det kommer til at ske. Og ellers, så må du meget gerne give den her video langt like, hvis du godt kunne lide den. Følg med på kanalen, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og tryk da på klokken for søndag, så du aldrig nogensinde misser, når det er, jeg uploader. Hvis du godt kunne tænke dig det. Kan du have det? Rigtig godt. Indtil næste gang vi ses. Farvel.